Er muligheden for Stefan Reuter, og den er godt kommet ud af Peter Schmeichel. Men der er... Velkommen Danmark. Velkommen til Nye Ullevi. Til store og lille. Til store og lille TV-skærm. Til stor fest. Den største i dansk fodboldshistorie. For første gang Danmark i en EM- eller VM-finale, mens tyskerne er i deres 10. finale inden for de seneste 37 år. Her har vi det danske hold, som vi lige kan præsentere. Med nummer 1, Peter Schmeichel fra Manchester United, 28 år og 51 landskampe. Med nummer 2, John Sivebæk fra Monaco, forløbig i hvert fald 30 år. Det hele efterfølges nu af den tyske. Tysk hold, der er senevand i den slags afgørende chancer. Ja, det er snart en tradition, at tyske hold altid står i finaler. Og ikke mindre end 8 af de tyske spillere, der er på banen i dag, var jo med i VM-finalen i Italien. Så man må sige, at de har prøvet det før, og det er selvfølgelig en stor fordel. Men på den anden side synes jeg også, at de danske spillere, de må være fyldt med selvtillid. Vi er til en gigantfest, og alle ønskes en rigtig god fornøjelse. Og hvad man ellers kan finde på. Rudi Føller, som brækker. Og det er måske EM-turneringens bedste spiller. Lille Hessler, der sparker. Hessler. Og derinde er det samme. John Jensen, og det er Klinsmann. Ind og på taklet, og det gjorde Torben Tinkel, Jürgen Klinsmann og Karl-Heinz Riedle. Kalder ham op. Klinsmann. Og det er muligheden for Stefan Reuter, og den er godt kommet ud af Peter Schmeichel. Men der er utrolig åben. Og fløjtet for frispark, begået af ude i Sverige. Rikard Bønder dirigerer. Og så går Bukvald med. John Jensen. Ja, det er orden, John Jensen. Godt nok. Og hvad det er en rigtig ligger der, men han er vinket fra sig. Og først nu fløjter Bruno Galler. Frans Bæk for at pille. Henrik Larsen er med inde på midten, og der kommer John Jensen. Ja. Nej! Jutle Hood! Nej! Jamen, jamen, jamen.
Nederst i bunken, John Faxe Jensen. Og kongelig dansk jubel. Jamen er det ikke bare wunderbart. Prøv at se igen, Flemming Poulsen tager over. Der kommer John Jensen godt helt i vand over. John Jensen. Ja, i den her situation, der betaler det. Klinsmann. Og afslutning på Klinsmann. Åh, godt taget, Peter. Fantastisk redning af Peter Schmeichel. Utrolig reageret. Op og kig. Og der er en afslutning. Flemming Poulsen, så skal den falde. Og der er Vilfort. Men også Bodo Ilkner. Og Brian Laudrup. John Jensen. Er der en lille åbning i højre? Ej, han prøver ikke igen, faktisk. Ja, ja. Og den har været ud over. Der er ikke nyt dansk hjørnespark. Det er utroligt. John Jensen i afslutterens rolle. Det er tredje gang. Og spændet, som vi kunne se det. Får du ikke noget ud? Godt set af Christoph, der kommer ind foran Hessler og får samtidig et frispark der, og det giver et nyt gult kort. Ah, han vejler ned i lommen, Bruno Galler. Så råber benet der igen, John Jensen. Vi skal holde at sparke lange bolde frem. Det er selvfølgelig det nemmeste i verden. Og det er farligt det der, det er Thomas Hessler. Og der står Torben Pind. Den kommer nu. Det er Sam og Effenberg. Ja. Finalen her på Nørre Ullevi er forbi. Sit øjnefag står her. Både scorer altså. Efter 19 minutter, John Faxe Jensen. Skræk de danske tilskuere før. Der er 45 minutter endnu, og det kan blive 45 lange minutter på enden. Ja, jeg synes helt klart, at vi har set, at han er 12. mand. Så er en 12. mand, der skal på Ullevi. Og også fotografen her, hvor Bruno Galler. Og der skal virkelig arbejdes. Thomas Stoll. Her får vi Carlsen om Flemming Poulsen. Får du ikke derude? Hup trækker ind i feltet. Og får den der med en offside. Han skulle have haft en gang før. Eller også skal Christoph det spille skråt bagud. Jeg tror, den er god nok for Jan. Der skal... To mand ind på midten. Thomas Stoll og Riedel. Gul kort til Stefan Reuter. Og så har vi det frisbord. Og der kommer Bremen. Og der var der åbne mulighed for Stefan Reuter. Nu er I mere neutrale, kan man kalde dem. På forhånd i hvert fald. Her på Nørre Ullevi. Forsøg for Klinsmann. Ja. Han griber sig to danskere. Sådan der. Og frispark siger Bruno Galler. Jeg tror, den er god nok. Han kommer op. Mens Bremen sparker frispark. Nu er Sivbæk. Bremen. Og hvad ser ind? Det er godt kendt. Og det er Claus Christiansen her med nummer 17. Han kom ind mod Holland i stedet for. En af gang. Kim Vilfort. Hvad så Vilfort? Nej. Han skal sparke med det samme. Han skal sparke med det samme. Og så skal der blokeres. Bremen. Nej. Stop Binde. Og hvad med det herinde? Øj, nej. Det er utroligt. Er Kent Nielsen. Og hvad med det her? Nej. Tak skal du have. Klinsmann over for Piknik. Og det er fikspillet det der til Thomas Doll. Og igen kommer Schmeichel ud for blokeret. Den er ikke væk, men den er... Michael med en hånd. Nej. Vilfort endnu. Og der Kim Vilfort. Ja. Hund i hund. Nej. Det er en døgn, Preben. Det passer ikke. Kukker det så. Danmark ud skal nummer 17, Stefan. Trængsel igen ind i forsvaret, i det danske forsvar. Riedle, og der kommer... Tak for Tom her. Ja, det er marginal. Mennesker er tændte, og sådan danser sig. Et dansk hold, må jeg sige, efter min mening præget. Og det ser ud som om, det er slut. Det er slut.
De har gjort det igen, det danske fodboldlandshold. Dansk fodbold, største triumf af en kendsgerning. Cifrene har vi her. John Jensen, Kim Vilfort, målscorerne 2-0 over verdensmestrene i denne EM-finale. Og sådan ser det ud, når man har det godt. Tillykke Danmark, både til dem her i Ullevi og deres liv. Dengang vi blev europamester. Og det må være pragtfuldt for spillerne at skulle hjem til deres klubber. Og jeg kan levende forestille mig, hvordan det må være at være spiller. I hans liv. Op med den. Der kommer den. Der har vi billedet, venner. Henrik Larsen.